morgen, så Lene. Står bare der og laver lektier. Lene! Ja, så står jeg i festen, Martin. Ja, jeg skrider nu, det er stoppet. Jeg har popcorn. Nej, jo så. Hey, skal vi ikke tænke på en måde, hvor vi kan hævne os over Martin? Jo, hvad med din hævde, synes? Hey, god dag. Fuck, det er en klamme støder, Martin. Så, så. Det bliver en sjov dag i skolen i morgen. Åh, hvad fanden?